velkommen til den her video. I dag der skal vi lave sådan blandingschallenge, tror jeg det hedder. Lidt, med to challenges. Yes. Den ene er Chubby Body Challenge, og den anden er How well do we know each other? Ja, det går ud på, at vi simpelthen har blandet jo de to challenges, så det går ud på, at vi stiller hinanden spørgsmål. Fuldstændig ligesom i How well do we know each other challengen, så stiller vi hinanden spørgsmål, men i stedet for at putte flødeskum i hovedet på hinanden, så hvis man ikke kan gætte det, så har vi skumfiduser. Og så skal man simpelthen gøre det, som man gør Chubby Bunny Challenge, at tage dem i munden, og så skal man så stille spørgsmål og svare på spørgsmål og sådan noget med en skumfidus i munden. Og det hele går så ud på, at den der så har, den der kan have dem længst tid i munden, har jo så vundet det. Ja, men for eksempel, hvis der vi begge to har skumfiduser i munden, så er det ligesom, som du også siger, at dem, der har den længst tid i munden, vinder. Men hvis der jeg ikke har nogen i munden, og Jose har nogen i munden, så er det den, der ikke har nogen i munden til slut, der vinder. Ja. Det er sådan lidt. Og vi har de her Rocky Mountain Marshmallows, og det er sådan nogle rigtig fra USA. Ja, de er virkelig seje. Yes, og de smager virkelig godt. De smager virkelig. Vi blev nødt til det ude. Ja. Så ja, okay. Og så har vi en skål her, hvor vi spiller ud ligesom Chubby Bunny. Okay, må jeg starte med at stille ja, du kan gøre det bare. Så ja, lad os bare komme i gang. Men det skal være noget, man har fortalt hinanden. Ja, det må vi nok hellere, ellers er det lidt smule svært. Ja. Og ja, lad os bare komme i gang. Nej. Okay, herligt. Mit første spørgsmål til dig, det er, hvad hedder min morfar? Nej. Jeg har fortalt, at du også har mødt ham. Så det er ham fra Tyskland, ikke? Det er ham fra Tyskland. Nej. Ej, hvorfor kan jeg ikke huske det? Er du klar til din skumfidus? Jeg bliver nødt til det. Okay. Men, er du sikker på, at du ikke ved det? Du har ingen idé. Ej, jeg kan fuldstændig huske, hvordan han ser ud af ham. Jeg har også været hjemme hos ham, jo. Ej, hvad fanden er det nu, han hedder? Jeg skulle til at sige Jens, men det er ikke det, han hedder. Ikke lige fra Tyskland, du. Okay. Ej, jeg ved det ikke. Blank? Ja. Han hedder Tilo. Okay, det har du sgu da ikke fortalt mig. Jo, jeg har. Har du? Nå. Jeg skal også stille mig et spørgsmål. Hvad skal vi sige? Ja, det skal jeg ikke sige. Nej. Okay. Lækkert. Har du et spørgsmål til mig? Ja. Hvad hed min bedste veninde i min gamle klasse, som jeg skrev en papir-sang med? Ida. Ja. Yes! Hun kender lidt for meget min familie og mine venner. Det er ikke særlig godt. Yes, det er godt. Eller jo, det er måske meget godt, fordi det okay, er vi skal de ting med. Vi ved jo begge to, vi er meget glemsomme begge to. Jo! Det her armbånd, ikke også? Kan du huske det? Jeg fortalte en meget sjov historie om det. Hvilken fødselsdag var det, jeg fik det til? 10 års fødselsdag. Okay, det var godt. Okay. Ej, hvorfor kan jeg kan slet ikke finde på noget. Spørg mig om dig selv. Ligesom den der quiz, du lavede til dig selv, de der gæster. Ja. Hvor mange gange har jeg det hele taget været til VM, DM og EM? Alle sammen? Mm. Ej, det kan jeg jo ikke en jordig chance for. Du har været til VM 4 gange, EM eller VM 4 gange. Ellers var det DM. Jeg er ikke hjemme. Det har jeg fortalt dig. 13. 12. Det er det ikke. Ej, jeg tror fandme ikke, det er 13. Det var 9. Ja. Det var tæt på 11. Det var det, jeg sagde. Okay. Yay! Hvordan synes du selv, det går? Yes! Pigen med verdens mindste mund har hermed på en helt skumfidus. Nå, okay. Sæt dig. Ja. Jeg har et rigtig godt spørgsmål, som jeg lige har glemt, som jeg havde lige før. Ej, nu er det der. Ja. Hvad er det for noget, som jeg rigtig godt kan lide? Som det er noget stikchokolade ting, som jeg aldrig må få derhjemme. Flomme med det, ja. Det var alt for nemt. Nå, Jose. Okay. Jeg kan mærke, at den her video bliver rigtig lang. Mm. Jeg skal ikke gøre det her derhjemme. Hvad er den... Ej, hvad var det, jeg ville sige? Jo. Hvad er mit
yndlingsmakeup-produkt? Det har du aldrig fortalt mig. Jo, jeg har. Nej. Jo. Ellers vil jeg nok ikke spørge om det. Stay med puren. L'Oréal Paris mascara. Du har gættet en gang. Virkelig. Det var L'Oréal Paris mascara. Så dem, de stod med. Fuck, det var det. Oh yeah! Her med 2 skumpedyser. Og det er løg. Og der kan lige kender. Jeg har et rigtig godt spørgsmål. Hvad hedder mit marsvin? Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Skulle det sige stampe? Men det er ikke det, jeg ville Du sige. har et gæt. Ej, jeg ved det virkelig ikke. Hottie. Hottie? Ej, selvfølgelig. Altså ikke sådan som en hottie, vel? Men H-O-D-D-I. Eller mit marsvin. Det er en lang historie, okay? Det var halvt mit marsvin på en måde. Lidt. Sport. Hvad hed den kanin? Hvad hed min kanin, der løb væk? Du har snibbold nu. Luca? Jo, det var sgu da Luca. Nej, det var min gamle kanin. Det er den, der døde. Ej, okay. Og så er den, der løb væk. Jeg er lige imponeret over, at jeg kunne høre den navne på den. Mhm. Ej, hvad hed den? Stampe. Oh. Jeg kan jo snart ikke mere, mand. Au. Du er velkommen til at spille. Nej. Jeg har ikke for godt. Jeg tror faktisk, du vinder det her lort. Hvad er min all-time favorite yndlingssang? Hvad er min all-time favorite sang? Min yndlingssang over alle tider, jeg har fortalt dig det engang. Det er der aldrig. Jeg har aldrig skrevet den. Oh my god, du har ikke engang fortalt mig det. Jo, jeg har. Ej, du har ikke. Jo, jeg har. Det vil jeg kunne huske. Jeg ved, at jeg vil kunne huske. Nej, jeg har ikke fortalt dig det. Nå, så må jeg sige pas. Jeg har I'm Yours med Jason Mraz. Jeg kan ikke sige, hvad du siger. Det er nok, fordi jeg også skal du tage imod. Det her er ikke sjovt. Okay. Okay. Vil jeg ikke gøre? Okay. Det har længere gjort. Ja, så godt. Ja! Woo! Hvorfor? Ja, selvfølgelig. Ej, hvor er det klart. Jeg fik næsten prægfornemmelser. Okay. Jeg kunne godt være fortsat. Skal du spille videre? Nej. Sidste spørgsmål? Sidste spørgsmål. Hvad er der? Der står her på pakken. Spis en af gangen. For børn under 6 år, skær skumfidusen i små stykker. Please. Jeg har Okay. meget lille måde. Jeg spiser 3 nu. Og jeg har overlevet bare. Prøv her. Det var faktisk vores challenge. Så vi fik dem her i bunden, og jeg tabte, og det tænkte jeg faktisk også, jeg ville. Og godt være, hun har en lille mund, men hun er fandme god til sådan noget med ikke at skulle brække sig næsten. Så ja, det var faktisk just så vel, og lad os lige give hende en klap så lidt. Og tusind tak fordi I så med. Det er meget glad. Ja, og vi ses i vores næste video. Hej hej!